Her på rattet har vi selvfølgelig førerpiloten. Ja, højre i venstre side. Ja, nej, den sidder så i højre, det er fordi, det er at dreje nu, ikke? Den sidder her i højre. Okay. Så førerpiloten ligger der, aktiverer du, sætter du, så kan du justere afstanden til forankørende der, ikke? Ja. Så har vi selvfølgelig klimaanlægget her. Ja. Det fungerer jo nok ligesom ude i jeres bil. Du sætter, hvor mange grader du vil have den på, ikke? Ja. Radioen. På førersædet, der sidder sådan en rød nøgle. Hvor er vi henne her? Ja, den der nede. Og det er til at tænde og slukke for selve batteriet til bodelen. Lige nu står den tændt. Ja. Hvis man gerne vil dræbe den, så bare slukke helt strømmen, jamen så skal man lige dreje den. Men nu er den tændt. Ja. Okay. Så har I jo selv fundet knappen til trimmet, og den sidder jo der. Ja. Og det kan jo køre ind og ud. Hvor var den der? Den sidder der. Ja. Og så hvis du kigger heroppe over døren. Kommer ind. Ja. Det er så her, du tænder og slukker for autocamperen. Også for køleskabet det hele? Nej. Okay. Den har sin separate drivlinje. Nu kom der jo lidt vand ud af vandhanen, før du åbnede den, og det er fordi, der er jo selvfølgelig stadig lidt tryk på. Ja. Normalt så skal man altså lige trykke på vandhængeknappen her. Du kan se, så lyser den orange. Ja. Så kan du også høre, så tænder pumpen. Ja, okay. Det vil sige, at der er ikke noget vand i vognen, der fungerer, medmindre at der er... Så den slukker man hver gang man kører? Du behøver sådan set ikke at slukke den. Det er mest til vinter, fordi til vinter så kan du have den slukket og lade dine haner være åbne, så alt vandet kommer ud af dem. Du kan se, hvor meget vand der egentlig er i systemet, selvom pumpen ikke kører. Der bliver så tryk på. Ja, præcis. Ja. Og det er derfor, og specielt det er vigtigt, hvis man skal bruge bilen som dagligdagsbil, eller køre en tur i den, og man ikke har vand på, så er det vigtigt, at vandhanerne står åbne. Fordi havde den her stået lukket, jamen, så var den her frostsprunget. Ja. Og så kan man lade den stå åben, uden at pumpen står og kører og brænder af. Så kan du med den her kontakt se, hvor meget batteri der er på vognen, og hvor meget vand der er på vognen. Og den sidste kan du se, hvor meget batteri der er på bildelen, og hvor meget spildevand der er på tanken dernede. Nej. Men det er så rødt, hvad betyder det så? Ja, men det betyder, at den egentlig den skal lades op. Det vil ske lige så snart I kører. Ja. Det her er bilbatteriet. Det vil sige, der er 12,2 volt. Bilbatteriet kommer aldrig op og på mere end 12,2 volt. Det er slet ikke lavet til det på samme måde. Det er den her del, du skal holde øje med, fordi det er på bodelsbatteriet. Ja. Og bodelsbatteriet vil komme længere op, når I kører. Ja. Eller når solen skinner på solcellen op på taget. Meget af det, I bruger, som sagt, det vil være køleskabet og lidt mobiler til ladning og så videre. Men lige så snart I starter den igen, der går en halv time, så batteriet op. Den her DC-inverter, der sidder i, den fungerer ret godt. Traditionelt med lige at få åbnet op for gassen og få tændt. Ja, der skal du få en... Der skal gasflaske på, yes. Okay. Der er til begge komfort der. Ja. Så har vi køleskabet hernede, og køleskabet det starter man selvfølgelig bare op for. Der holder du bare knappen ind til at begynde at blinke, og så er det aktivt. Så skal de... Godt, du trykker bare på nedad. Det er så jo mere kulde, man vil have på den. Ja, præcis. Ja. Og det her det er night mode, så blæser det ikke helt op. Du kan høre det larmer. Så den ikke larmer for meget om natten. Præcis. Okay. Og det her, det er selve termostaten. Ja. Op og ned. Så har du gas. Du har varmevandsbeholderen på gas. Du kan se, der starter den op. Så har du elpatronen. Og det her det er varmt vand på. Det er 40 grader varmt vand, hvis du kun skal have varmt vand. Og 60 grader varmt vand, hvis du kun skal have varmt vand. Og den her nede, der starter du for fyret på varmen og får justeret den her. Og her starter du fyr og vandvarmer samtidig. Okay. Og fyret er et el? Fyret kører på gas. Det kører også på gas? Ja. Se, den der 40 grader varmt vand, 60 grader varmt vand. Kun for varme. Og for varme og varmt vand. Det der skal pege på, det er den der lille ja, der er sådan en, der er en yderring. Der er en yderring og en inderring. Og en inderring, præcis. Okay. Hvis du kun vil have varmt vand, så tager du den opad. Der er 40 grader, det er 60 grader og 60. Ja. Hvis du gerne vil have varme på, så sætter du bare ned på flammen og starter, hvor meget varme der skal på. Ja. Hvis du gerne vil have varmt vand og
varme, så tager du den ned på den nederste. Ja, okay. Spændende hernede. Der sidder jo de her USB-ladere. Ja. Jeg skal bare se, sådan her, om det gjorde det ikke. Den kan rykkes. Du kan også rykke den herover, hvis du har lyst til det. Hvis det er din skinne. Yes, og de kan lige poppes ud, hvis du lige tager de her 2 beholder til siden. Så kan du rykke den derovre, hvis det er. Ja. Når man har gjort det, man skal, så tager du lige fat i håndtaget her. Drej til siden. Og så løber det ud. Ja. Trykker for at skylle. Og lukker igen. Ja. Og som sagt, skylleknappen her, den er også aktiveret af vandpumpen derovre. Det vil sige, den virker ikke, medmindre der er tændt for vandpumpesymbolet derovre. Ja. Og så heroppe på fronten af toilettet. Yes, du har fundet den der. Den bliver gradvist rødere og rødere, når mere spanden bliver fyldt. Når den er helt rød, så skal man selvfølgelig tømme den. Ja. Hvis du gerne vil have bordet ud, så kan du gøre sådan her. Og så kan du få... Så skal man trække. Ja, der er et lille håndtag, du lige hiver fat i Yes. hernede. Så kan du altså få større bord. Mhm. Et lille beslag heroppe, hvor du bare løfter af. Sådan der. Man løfter. Jo, det kunne du godt. Ja. Så den bliver flad, yes. Den sorte derovre i væggen, hvad kan det være? Der kommer varm luft ud der. Nå. Når du har fået tændt for fyret, så blæser det jo rundt i vognen. Ja. Der kommer varm luft ud der. Okay. Ja. Så der var også et hul der? Ja. Til opbevaring. Så man Hvad er det for kommer... et håndtag, der sidder der? Den her sorte, og det er den her, den indikerer. Når den er nede, så er spildevandstanken kold. Det vil sige, til vinter, hvis man kører, så skal man lige have den op, for så kommer der varme ud til spildevandstanken, og så fryser den ikke. Så der kan man sådan skubbe op og ned på den her. Så igen, nede, så er spildevandstanken kold, det vil sige, så kan den fryse. Oppe, så er spildevandstanken varm, og så kan den ikke fryse. Men vi har jo selvfølgelig låst taget. Og der sidder et spændebånd herovre, som du kan spænde, og du kan hive det op her. Ja. Sådan der, så kan du få det fri. Og så skal du have den her fri. Sådan der. Så gør du herover, trykker, for at få den løs, og sådan der. Så er den klar til at blive aktiveret. Okay. Og så skubber du bare op. Og så kan man lige have lidt momentum, fordi de der fjeder giver fat. Ja. Og så kommer taget. Nå, fjederen tager den op, ja. Ja, der er så... Låser den så på en eller anden måde? Nu, den er låst nu. Den er bare låst. Og de er så kraftige, det finder også ud af, at vi skal hive den ned lige om lidt, så de rykker sig ikke bare. Nej. Så nu er den egentlig klar til brug. Ja. De her flexlamper, der kan tændes og slukkes. Og i flexlamperne sidder der et USB-stik, så er der også strøm heroppe, hvis det er. Okay. Der er også strøm op på taget. Nå, okay. Så kan du ligge her og læse en avis. Og du kan også åbne op. Der sidder myggenet, og der sidder det her mørklægning i. Så du kan også lukke op for det heroppe, så der kan komme lidt luft. Du skal lukke den. Så skal du have fat i de her 2. Og så er der altså noget med at trække alt det, man har lært. Ja. Og så kommer taget ned. Det vil sige, at de dyner, når man er længt op, så er man ned. Det kan godt ligge op. Der er stadig ikke. Nu lige have låst den der. Ja, Sådan så den ikke flapper op på autobahn. og det er nemlig vigtigt, at man får det låst. Du skal have ned. Så er det sådan et spil, så du skal gøre sådan her. Bare tænd den der lige. Så skal vi lige have den her ned også. Sætte op her med velcro, ikke? Ja, okay. Så hvis du ikke gider at kigge på det, så kan du sætte sådan et lille bidet for, skulle jeg sige, sådan der. Ja. Her ligger jeg til gassen. For at aktivere for gassen, så skal man selvfølgelig spænde den på, åbne op, så skal du trykke på den røde knap. Når du har gjort det, så er gassen aktiv. Og det er fordi, der sidder sådan et filter, og der sidder sådan et crash sensor på. Det vil sige, hvis man skulle køre galt, så slår gassen fra selv. Hvis du oplever, at du ikke kan få gang i gassen, og den her gule er poppet ud, så skal man lige trykke den ind, og så starte processen igen. Så er det fordi, den har slået crash-sensoren fra. Okay. Det er der faktisk. Godt. Det er en opbevaring. Det er til dels opbevaring, jo, men der er lige noget aftømning af vand. Den jeg har lige efter så længe. Den var der. Herinde på siden. Du kan se, der er lavet et lille hug til den herinde. Ja. Yes. Den her, den skal man sørge for at få tømt af for til
til vinter. Den ser sådan ud. Lige nu der er den lukket. Okay. Og for at tage med på vand, så drejer man den lige en halv omgang. Du kan også høre, nu falder det ud med vand. Yes. For at lukke den igen, så drejer man den og trykker den knap ind, der sidder på fronten. Sådan der. Den knap, den kan faktisk tilgå herudfra. Den kan gå dernede. Ja. Så skal du tømme vandet af, så det ikke står med dårligt i tanken. Nej, det er ikke for selve vandtanken af. Nå, det er spildtanken? Nej, det er for fyret af. Der sidder jo et gasfyr herinde, Ja. og inde i det gasfyr, der ligger en vandvarmer. Og hvis den frost springer, ja, så ødelægger du hele fyret. Ja, det er dyrt. Det er nemlig dyrt. Så det er kun en vinterting? Det er kun en vinterting, det her, ja. Bliver den under 4 grader, så vil den her knap ude på fronten, den vil poppe ud automatisk. Og så vil den selv tømme fyret. Men det er vigtigt, at man husker at gøre det selv. Så som sagt, en halv omgang for at åbne op. Når du så skal lukke den, en halv omgang igen, og trykke knappen ind på fronten. Men hvordan skal man så putte vand på igen til foråret? Ja. Okay, for at fyret virker. Nej, fyret, det er gasfyr. Det er vandvarmeren, du skal putte vand på, hvis du vil have varmt vand. Nå, okay, jeg skulle lige forstå, jeg er med på jer. Det er gashanen til fyret. Den skal bare stå tændt. Ja, men det er gashanen til fyret, den der. Nå, okay. Så, og det er fordi, det er varmt vand. Så der indikerer den, at der også er varmt vand der. Så kommer vi til det sjove. Ja, så er der toilettet, Ja. og der er aftømning af spildevandstanken. Og spildevandstanken ligger herinde på højre side. Der er den her nøgle, man kan bruge til at sætte i og få åbnet og få lukket for den. Sådan her, ikke? Lige nu der er den åben, så den skal lukke, så skal du have den opad, for at få den lukket. Og hvor kommer det ud hen? Jamen det falder ud hernede. Yes, der er et afløb. Enten er det her eller bag dækket. Den sidder der. Det vil sige, at vi skal køre hen over En rest, præcis. hvor det skal være. Ja, for at tømme af der. Ja. Og nu er den åben, det vil sige, så er der bare løbende gennemgang på. Men der sidder jo også en spildevandstank hernede under. Og typisk vil man jo have den lukket, når man kører, så du kan samle det op. Og så, når du finder en rest, du kan tømme af på, det er der på typisk er der rigtig mange stillpladser eller restpladser, der lige har et sted, du kan køre. Også på nogle benzinstationer. Præcis. Ja. Selve tanken, når den skal tømmes, så hiver man den ud. Du tager lige fat i det her lille håndtag. Ja. Så kommer man op på det kemiske toilet. Det er vigtigt, at man ikke bruger samme sted. Nogle gange er det samme sted, men 2 forskellige huller, man skal komme det i. Så trykker man på den blå knap. Men det forstod jeg ikke, hvad du mente der. Sådan, typisk på de her restepladser, hvor at du kan tømme af, der er noget gråt afløb, og så er der kemisk afløb. Okay, Og det er vigtigt, at man ikke står og hælder det her ned i det grå. i det grå. Ja. Fordi det kemiske skal et separat sted hen. Men Ja. igen, typisk er der flot markeret, her må du tømme toilet, Ja. her må du tømme gråvand. Ja. Og det grå vand, det er spildevand. Det er spildevand. Ja. Yes. Trykker på den blå knap for et trykkelin. Der kan godt være tryk i sådan en her. Så det siger Præcis. Så det ikke siger puff. Selvfølgelig. Jeg plejer at skylle den et par gange. Ja. Gå tilbage og hælde klosetvæske i. Ja. Skulle man få spildt eller noget, så plejer jeg altså også at gøre den ren med det samme. Ja. Nu brænder du kan holde den her, nu rager jeg det for jer. Ja. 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 Den her gummiring herinde, den er god at give noget silikone en gang imellem. En gang om året, sådan lige give den med en gang silikonespray. Så holder den sig fugtig og levende, ikke? Ja. Ja, når jeg nu skubber tanken ind, så sker processen helt automatisk med, at den her den bliver skubbet til side, og så er toilettet klar til brug. Og det vil sige, når man har brugt toilettet, så du siger, man så skal man hver gang tage et stykke papir. Nej, det behøver du ikke hver gang. Men inden man tømmer. Inden du tømmer, Nå, så tager du ja, lige sådan fordi der, ja. det er den her, du ser inde på toilettet af. Ja. Så sagt, hvis der bare ligger en lille smule, hvor du gør sådan her, Ja, så kan det godt løber du ud, løbe. Ja, okay. Ikke? Så det der kemi, det kommer du Det kan man komme i her. igennem i den der. Yes. Og der er også en doseringskop, hvis man bruger væske, og vi Ja. har også nogle taps, man kan bruge. Ja. Jeg bruger taps, de er meget nemmere. Og det gør man altid, bruger kemi i den. Ja. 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 Når du smider sådan en gang kemi i, så er enzymerne aktive i cirka 5 dage. Det vil sige, så skal man tømme toilettet, hvis man ikke har nået det inden der. Ja. Og den dims var den til? Det er sådan en udluftningsventil. Okay, så den skal ikke drejes hen til Nej. den ene og den anden. Nej, Det var den, man trykker på, inden man tømmer nej, det. Eller hvad? den der det er trykker du på. Den der. Ja, der er mange sjove. Den kan stå i 2 forskellige stillinger. Ja, men det er når du skal tømme, hvis du skal skifte delene på dem, så kan du få dem op der. Det kan den der ikke, nej, men det kan den der også. Jeg tænker, hvis du skal skifte delen, så er det meget rart Nå, at så er det vide. bare sådan der. Det er også Der- en flydesensor. der bare ligger flyderne. Nå, Ganske normal diesel og ganske normal AdBlue.
De her, de bruger jo AdBlue, og det er vigtigt, at man får hældt det på, for ellers så kan motoren gå i nødprogram. Kommer diesel. Nej, den vil selv sige, hvornår den skal bruge AdBlue. Nå, hvad kalder I det? AD, og så Blue. AdBlue. Typisk er det noget, du er klar ved service. Ja. Og hvis det er, så kan man gå ud til Hansen, hvilket med et byggemad, du kan også få det på tanken. Lige købe en dunk på 5 liter, 10 liter, alt efter meget den skal have, og så hælde på. Okay. Hvor hælder man sprinklervæske på? Helt over siden. Ja. Et håbløst hul. Held og lykke. Ja, der skal en god trak til. Ja. Det være nemmere, hvis man lige går ned og får fat. Så trækker det helt op samtidig. Smart. Du kan tilgå selve vandtanken her, hvis du tager den her dækslag. Ja. Men der sidder også en lille håndtag, den drejer sort her. Og den kan man dreje i bund. Og så kan du høre, så falder vandet ud. Gjorde det Ja, vel? ja. Okay. Så der skal man bare sørge for at dreje helt Så tapper man systemet af. Så tapper den kun vandtanken af. Ikke? At tømme af for vand om vinteren. Ja. Eller generelt bare for hver tur. Ja. Så den ikke står med Så vand. ekstra med vand, så bliver dårligt. Så, ja. Den her stang kan man selvfølgelig gøre længere, hvis man vil det. Det har jeg lige gjort, så lidt nemmere at nå. Sætter i der. Så ruller man. Og det er vigtigt, at du ruller cirka det ud til. Og så kan man lige lade den ligge der. Så tager man en skammel, eller skamlen, man har på bilen af. Den skal trykkes ind nemlig herover. Så tager man benene ned. Nå, det er benet, okay, så ja, godt så. Og sætter benene ned. Som sagt, det er vigtigt, at markisen ikke kommer for langt ud. Det gør vi det lige i dag, nu, fordi så kan vi nå. Men man tager den altså gerne lidt tidligere. Så sætter man, sætter man benene ned. Du skal lige vifte den der kontakt op. Sådan der. Så er markisen understøttet, og så kan vi køre videre. Så på et andet tidspunkt, så vil den jo sige, nå, så skal vi lige rykke benene. Ja. Sådan der. Og det er for, at den ikke kan holde sig selv simpelthen. Den bliver bare skæv over tid. Okay. I princippet jo kunne den godt, men hvis du ruller den ud i 2,5 meters dybde, og den hænger og dænger og sådan noget, det er ikke godt. Samt når den skal ind, jamen så er det jo Det er det samme igen selvfølgelig. Ja, det giver meget god mening. at rette op. Ja. Og igen, nu tidligere du kan tage den, nu bedre. Nu skal den selvfølgelig også fri af bilen, men cirka her, ikke? Og det kan være nemmere, hvis man lige har en lille skamme stående bag eller andet, for at lige kan nå, ikke? Bare op. Og så den fjerde, der så skal ind, ikke? Og så ruller man den helt væk. Til brugsvand. Ja. Altså det er det, der er i vandhanerne. Det drikker, ja. Drikker man det? Nej. Man drikker det ikke. Kan man ikke? Man drikker det ikke. Du koger det, du koger kartofler, du vasker fingre, du skyller tandbørsten. Men drikkevand tager du fra køleskabet. Biler gør. Det vil sige, det er benzindækslet, det er starten motoren, det er centrallåsen. Alt de her nøgler, det har til med camping at gøre. Ja. Nu har den her ikke så meget, men det er servicelugen, skulle jeg sige, lugen til toilettet, og det er vanddæksel, du kan låse med det her. Beklager, det er lidt besværligt, men de her, de kan ikke finde ud af at snakke sammen. Så det her, det er til campingdelen, det her, det er til bildelen. Hej, nu skal jeg vise jer, hvordan man lukker gardinet op her. Man tager stille og roligt og trykker ned og så ud. Og så tager man helt forsigtigt. Kører op langs med kanten med den helt forsigtigt forbi stolpen her. Og så kan vi køre den ind bagved, og så kører vi helt over. Og så når den kommer helt op, så skal vi have ned. Trykker vi bare lige ned, og så er den klar. Stigen den ligger bag bilen og skal klikkes fast heroppe, når du skal op ovenpå. Det er meget nemt sådan her. Og så folder du den sammen. Ups. Sådan her. Og så lægger du den bag i bilen. Så man kan også bruge den som en lille stige, hvis man skal lige op til et eller andet. Nu skal vi se, hvordan vi tager gardinet til forruden. Så fast sætter du mig midt i vognen og tager fat med 2 hænder. Kører stille og roligt deroppe af. Og så når jeg kommer herop, så skal jeg klikke den ind mod mig selv. Sådan her. Sådan her. Ud af. Så sidder den fast. Og når du skal have den ned? Når jeg skal have den ned, klipper jeg den anden vej. Sådan der.